til den her nye video, eller en af de første videoer. I dag vil jeg vise jer en DayZ-video af noget, der jeg spiller med en af mine venner. Jeg vil lige gøre forberedt på, at der vil komme nogle bandord på den her video, så hvis I ikke kan klare det, så vil jeg anbefale at bare se videoen og skrue noget først lyd. Men ellers så vil jeg også lige give jer en information. Man kan ikke høre mig, men man kan høre mine venner. Så hvis I undrer jer over, at man ikke kan høre mig, så er det derfor. Men jeg spiller simpelthen DayZ med 2 af mine venner, og vi prøver så at finde vores ven, som vi så skyper sammen med. Men det går jo ikke så godt, fordi at da vi så kommer ned til en havn, hvor vi det har jeg så ikke fået filmet, men det kan jeg så forklare, hvis der er nogen af jer, der skulle spørge. Så da vi kommer ned til den havn, så fortæller han, at han er død, fordi at han er røget ned for en kran, fordi at han var så handicap, at han ikke kunne finde ud af at gå op på en kran. Jeg håber, at I gider se den her video. Og så vil jeg bare sige held og lykke. Og se med på de andre. Kan I have det godt? Hej. Prøv lige sluk det der ur der. Ja. Det er fra mig. Nej, jeg sidder lige og spiser. Seriøst, Niklas? Kilder du dig selv over halsen? Han er Øj, dreng, nu skal jeg lige lave noget. Som der betyder... Tempo! Okay, nu er jeg hydrated, nu er jeg ikke sick mere. Hvad fuck? Hey. Drenge, vi skal... Wow! Det der... Ashwood stick! Ashwood stick! Hvorfor jeg? Det er Ashwood stick! Hvad er det? Niklas, ved du hvad det er? Hvad er det? En bue! Ja, jeg tror du bare kom hen til mig. Skal jeg tage det? Jeg har ordentligt meget plads. Skal jeg? Ja, eller nej, you not take. Prøv at høre, guys, jeg er ikke syg mere. Jeg skulle bare drikke en masse øl. Giv mig nu de der sticks, jeg lige lagde her. Jeg har dem ikke. Wow. Okay, jeg er Jeg er klar. sulten. Øj, se min backpack nu! Drikke. Øj, drenge, jeg tager den her Ashwood stick med, for jeg skal have den. Jamen, jeg vi skal jo være med. Jeg er ikke sick mere. Og Niklas, du er Asian, bare så du ved det. Prøv lige at se mig. Go damn og få. Niklas, du har lige fundet en weapon. Se. Hvis I finder rope, så siger de til mig. Giv mig. Jo, det løber. Og jeg er ikke sick mere. Jeg skulle bare drikke noget. Jeg er ikke energized. Og Niklas, husk det der træ, det er en Ashwood træ. Det er virkelig vigtigt. Nogen der har mad, for jeg er ikke energized. Ja, fordi jeg var sick før, så jeg tror det var nødvendigt. Fordi jeg drak noget, og så blev jeg ikke, så forsvandt det bare. Så jeg tror det hjælper. Har I set, man kan Jeg tror åbne... det hjælper at spise noget. Man kan åbne dåser med kobe i. Der er noget drik. Nå. Ja, det er godt. Hvor... I behøver ikke gå. Ja, der er mad her, dude. Nice. Giv mig det. Jeg skal have det. Nej, hvorfor vil jeg med at tage bådspil? Der er mad her. Tak. Hvad er det for en stik her? Det er den. Ashwood, nå, okay, det er din. Det er damaged, men okay. Det er lige meget. Eat. Okay, nu er jeg endnu med. Men jeg er heller ikke sulten mere. Niklas? Vil du have buen så? Ja. Ikke tage det samme hus som mig igen. Ja. Okay, hvad for vej skal jeg løbe for tankstationen? Kan åbner! Jamen seriøst, så tager så lang tid, så kan jeg skal begynde at løbe mod jer. Jeg vil sige, han Nu skulle er jeg energized, okay. Jeg vil sige, han skulle lade suicide. Seriøst, jeg har fundet ret gode ting. Hvad?
ville ikke være bedst, hvis Niklas, det er dig, der er her, ikke? Jo, det er dig, der er her. Der ligger mere mad her, jeg tager det med. Jamen, jeg looter bare Niklas så, imens. Kan jeg gå? Hvad lever du, Niklas? Så du loot, ikke? Jeg looter bare alle husene så. Der ligger sådan en dry bag her, Den har jeg. og en zucchini. Hvor er du? Du er henne ved det der lille hus. How did you know? Jeg så dig løbe. Er det hernede? Jeg har fundet Indiana Jones hat. Jamen, jeg løber allerede hen. Orange dry bag. Nej, det ved jeg ikke. Kom nu, I skal ikke til den samme hus som mig. Nej, undskyld. Fint. Jeg kan komme ind i det. Alexander, hvor er du? Jeg løber hele tiden videre. Ja, jeg løber også hen ad den her vej. Men, ja, Niklas, godt. Og der er en talon backpack, noget mad. Jeg løber bare. Til Tyskland. Jeg løber ned mod vandet. Men er Svetlojask ned mod vandet? Nej, det er sådan ved siden af Tyskland, du ved. Ja. Nå, Svetlojask er jo nede ved vandet, jo. Jeg glemte, Svetlojask var en havneby. Næsten. Det er det. Så der er en havn. Ja, men det er sådan en havn, og så er der en by. Ja, nemlig havn. Jeg har fundet en byggehat. Byg mig Bob. Bob, og den er endda gul. Ja. Altså, jeg løber bare nedad. Hvad laver I? Vi er på vej. Der er en zombie. Third person, det er rart. Det bryder jeg mig Jeg ikke. er bare helt grøn. Jeg har din cargo pants, så tror Niklas, jeg... de har fundet dig. Men drenge, hvad gør vi, hvis vi finder en truck? Kør ned. Kør ned. Der er en zombie, Niklas. Ja, det er nok en god idé. Der ligger en orange. Den løb lige forbi os. Forbi det. Kan du lige sluk det der? Helikopter. Ja, det er hans vækkeur. Jeg mangler også nogle handsker, Niklas. Kan du give mig nogle handsker? Ja, der ligger I. Der. Eller der er I. Vi skal ind i det der store hus der, i hvert fald. Dernede. Det Nej. kæmpe store hus, den der... Og jeg kom ind på hospitalet. Niklas, kan du huske, hvad der skete inde i den lejlighed? Fire exhauster. Ja. Hedder det en exhauster på engelsk? Ja, fire exhaust. Fedt. Men skal vi ikke ind? Kom nu. Der kan godt være ting.